Nu døde Yahya Hassan, blot 24 år gammel, og mindre end 7 år efter, at han brød den lyriske lydmur med sin første digtsamling. Yahya Hassan modtog hæder og ære fra Panasset, men havde det svært i sit eget liv og i det miljø, han selv var rundet af. Vi ser på Yahya Hassans liv og betydning og spørger forsigtigt, om vi alle sammen misbrugte ham lidt for meget. Velkommen til Deadline. Anders Vistisen har gjort sig selv aldeles upopulær. Digteren Yahya Hassan er død, bare 24 år gammel. Det var nyheden torsdag i denne uge. Det er katastrofalt, der er faktisk ikke til at bære og dø som 24-årig. Yahya Hassan er et fænomen, altså det, som skete med hans debut i 2013. Ja, dødsfaldet sker mindre end 7 år efter, at Yahya Hassan i 2013 udkom med sin debutdigtsamling, der handlede om en hård og svær opvækst i den indvandrende underklasse. Og med en skarp kritik af det muslimske miljø og sin indvandrerforældres generation, som han mente havde svigtet. Noget, der skabte et stort forstyr. Blandt andet med de medfølgende medieoptræden, og først med et interview i Politiken med overskriften "Jeg er fucking vred på mine forældres generation". Og herefter med et besøg her i studiet med efterfølgende digtoplæsning. Dig, du er muslim, din syn er sort som kabasten, men dig, du er dårlig til beduindoktrin. Dig, du havde en social arv, nu du har to i den her land, hvor øl er billigere end vand. Mig, jeg klør min venstre balle med højre hånd og pisser nærmest i bukserne af nydelse. Mig, jeg pisser på Allah og på hans sendebud og på hans alle mulige udulige disciple. Og det var en oplæsning, der medførte flere trusler mod den unge digter, men det til trods blev debutudgivelsen kort efter en kommerciel succes som den bedst sælgende debutdigtsamling med over 120.000 solgte eksemplarer. Han har ramt noget hos danskerne og hos danske læsere, hvis man kan tillade sig at sige noget så generelt. Nemlig det, at du pludselig får en stemme, der siger noget om et miljø, som du kun hører om typisk fra historier i aviserne, måske også fra nogle indslag i tv, måske fra nogen, der kritiserer indvandrermiljøer, uden selv at være en del af det. Jeg har jo stemmen direkte taget direkte fra indvandrermiljøet selv, sagt med en meget stor styrke. Også anmelderne var stærkt tilfredse med digtsamlingen fra den dengang kun 18-årige debutant. I Weekendavisen kaldte man det en decideret litterær begivenhed, og Politiken karakteriserede det som en bog, der brænder mellem hænderne på en. Men sideløbende med den litterære succes var Yahya Hassan også historien om en person balancerende på kanten af loven, tit på den forkerte side. Den 20-årige digter Yahya Hassan blev i dag varetægtsfængslet i 4 uger. Han er sigtet for grov vold og våbenbesiddelse. Yahya Hassan har slået alle rekorder med sin digtsamling med over 100.000 solgte eksemplarer, men han har også været i politiets søgelys. Ja, historier om vold og ballade blev også fortællingen om den unge digter. Hændelser, der også førte til en dom i 2016, blandt andre ting for at have skudt en 17-årig i foden. 10 kendes for ret. Tiltalte Yahya Hassan skal straffes med fængsel i 1 år 9 måneder. Og i 2018 fik Yahya Hassan yderligere en dom. Denne gang for i alt 42 kriminelle forhold. Blandt andet vold og trusler samt for overtrædelse af et polititilhold over for en kvinde. Og her blev han idømt psykiatrisk behandling. Men så, nærmest ud af det blå, sidste efterår udkom digtsamlingen Yahya Hassan 2. Om tiden efter debutudgivelsen, blandt andet om skyderi og fængsel, men også forhold til kvinder og stoffer. Det blev en udgivelse, der ligesom den første blev godt modtaget både hos læsere og anmeldere. Og op til udgivelsen var Yahya Hassan frivilligt indlagt på psykiatrisk afdeling, og var derfor ikke til stede ved blandt andet boglanceringen. Tak fordi I kunne komme, og tak fordi jeg må komme. Jeg er Hassans stedfortræder. Jeg er hans lillebror. Ikke en forræder. Min bror er frivillig indlagt. Han sidder ikke og græder. Han kommer snart ud igen. Tak for opmærksomheden. Ingen spørgsmål, ingen kommentar. Og nu går vi bare. Hej. Ja, nu skal det handle om jer. Hassan, det skal det blandt andet med jer to. Martin Krasnik, chefredaktør i Weekendavisen, og Simon Pasternak, forlagschef i Gyldendal. Velkommen til begge to. I har begge to på forskellig vis været tæt på Yahya Hassan. Jeg vil godt begynde med dig, Pasternak. Du har kendt ham, siden han var 16 år gammel. Hvordan vil du først og fremmest huske ham? Jamen, jeg tror, jeg vil huske ham som en meget, meget ung mand, som pludselig kom ud af det blå.
Der var en digter, der hedder Lars Skinnebak, som sendte mig en mail, der sagde, at han havde fået nogle digte af en ung fyr, som han syntes var det vildeste, han havde læst dem. Jeg kunne tænke mig at læse dem. Det kunne jeg godt. Så læste jeg dem, og så må man sige, at det havde han ret i. Så der var noget i den her dreng, var det vel, unge mands måde at skrive på. Og han havde en suverænitet og en karisma i den måde, han skrev på, som var helt vildt, og som man ser meget sjældent. Så mødte jeg ham jo så, og så blev det endnu vildere. Det vender vi tilbage til, Martin Krasnik. Du mødte ham også, men hvad vil du huske ham for? For hans enorme sproglige begavelse. Altså man kan næsten ikke overdrive, hvor vildt sproget var hos ham. Og så for hans charme og for hans humor, vil jeg sige. Du har skrevet en, kan man sige, meget personlig... nekrolog er det vel ikke, men sådan en personlig fortælling om jeg har sådan det seneste nummer i Weekendavisen, hvor du med overskriften, vi har tabt ham, men i det mindste har vi haft ham. Hvad mener du med det? Det er jo en omformulering af noget fra en af hans digte, hvor han siger, jeg har tabt noget, men i det mindste har jeg haft noget. Og jeg spurgte ham en af de sidste gange, jeg talte med ham, hvad det var, han havde haft, og så sagde jeg spurgte ham, hvad han havde tabt. Han sagde, at han havde tabt en hel masse. Han havde tabt personlige relationer, han havde tabt også tilliden til andre mennesker, og han havde tabt kæresteforhold. Han havde også tabt en masse penge. Og så spurgte ham, hvad var det, så han havde haft, og så sagde han, at han havde haft berømmelse og opmærksomhed. Men det var helt tydeligt, at det jo ikke var nok for ham. Lad os prøve at se, hvor det blandt andet startede. Altså en artikel i Politikken, en heltidsartikel i Politikken i forbindelse med udgivelsen, og så i det her studie med dig som vært. Vi skruer tiden tilbage, prøv simpelthen. Du fik simpelthen tæsk og bank. Var det ofte og hele tiden, eller hvordan? Altså, det var, jeg vil sige, måske en 3-4 gange om ugen. I hvert fald, det var sådan lidt afhængig af, hvilke humør eller perioder, eller hvad man skal sige, som lige var for ham. Men generelt, så det var sådan en generel metode, at man lige knækkede en trallermel, og så gik i gang med børnene. Ja, I havde en lang samtale her i studiet, men den samtale, den fortsatte sådan set også bagefter, han blev udsat for trusler umiddelbart efter udsendelsen, ikke? Hvad skete jo, det gjorde han under udsendelsen faktisk, fordi den optagelse der, den foregik jo lige ned der i Venerhjørnet, der er en eller anden ende af studiet, og den blev lavet om eftermiddagen, jeg tror det var mandag, et par dage efter interviewet i Politikken. Og det blev forproduceret, fordi vi tænkte, det må vi hellere gøre, fordi han har ikke prøvet det før, og man kan aldrig være helt sikker. Og så lavede vi jo bare det interview, og det sad lige i skabet i første optagelse, og så lavede han en recension bagefter et meget langt, fantastisk digt. Og det betød jo så, at vi så afspillede interviewet om aftenen, så kunne jeg jo sidde, mens interviewet kørte hen over skærmen, og se på Deadlines Facebook-side, at truslerne bare kom ind med det samme. Altså, du så lige, hvad han sagde, ikke? Jeg pisser på alle, og han sender på det. Så det kom lige med det samme, og så fortsatte det hele aftenen og hele natten. Og så skete der det, at han flyttede ind til dig? Ja, fordi så prøvede jeg at ringe til ham der efter udsendelsen og høre, hvordan han havde det, og spørge, bare for at være sikker på, at han var opmærksom på de der trusler, der kom ind. Og så fik jeg ikke fat i ham før næste morgen, hvor han så fortalte, at han havde sovet som ven. Han kunne ikke tage hjem i sit værelse i Brøndshøj, lige på den anden side af Nørrebro. Og så mødtes vi og drak kaffe, og så tog vi hjem til mig og spiste frokost, og så blev han der på måneder, for det han havde faktisk ikke rigtig nogen steder til han. Og I fejrede altså i juledagen også, og var sammen med din familie og imod. Ja. Det var som at have en til stor teenager og en pludselig ret god kammerat. Sig mig bare snak, hvordan var han at være tæt på? Var han nem at være tæt på? Jamen altså, vi havde jo en professionel relation, og det som vi arbejdede med, det var jo, hvordan kunne vi gøre, at den store digter, han er, kom frem. Og jeg vil sige, han var da speciel, altså vi redaktører har jo noget med, og vi synes, at vi også gerne vil sige noget klogt om teksten. Og så kunne vi sige, prøv lige at se der, hvad tænker du lige om det? Man kan også høre det her, den her fantastiske stemme, han har. Så lukkede han øjnene, og så reciterede han et af sine vildt lange digte, og han kunne huske det hele. Og så nåede han til det, og så sagde han, ej, det skal stå, som det står. Ja. Så på den måde var han var jo en kompliceret person, men jeg vil sige, at han var også en stor digter. Jeg synes også nogle gange, at vi har lidt en tendens til kun at læse ham på en måde, fordi jeg tror, han har det som store, og også nogle gange meget unge digtere har, at de kan ligesom gå ind, og så kan de vise os en ny verden. Alt det, vi troede, vi vidste,
Det kan de gå ind og pege på og sige, det er løgn. I lyver for os. Og det var jo dels det, han gjorde i forhold til sit eget miljø, men det var jo også i forhold til den danske velfærdsstat, der vil disciplinere sådan nogle unge folk som ham på en bestemt måde. Han skriver jo også, og det er jo det, der er meget sjovt ved etteren, den handler også om sin egen tilblivelse, fordi han starter jo derude i Aarhus Vest, så bliver han anbragt og tævet og voldtaget, men så kommer han jo også ind i de hellige haller hos os hvide middelklasse kulturmennesker. Men Pasternak, altså, den første af dem, ikke? Altså, men det var som om I ikke selv helt troede på, at den kom i 800 eksemplarer første udgave, ikke? Jamen, det er meget for en liksom. Ja. Vi vender tilbage til... Ja, måske... Nå, jeg vil bare sige, det var det, der skete. Altså, han fik jo folk til at læse digte. Altså, nu er han jo ikke mere, og man kan sige meget om, at han sagde nogle ting, man ikke havde hørt om før, og som det har vi så hørt en masse om sidenhen, ikke? Men han fik altså 100.000-vis af mennesker til at læse digte. Det er jo en fantastisk præstation. Vi skal lige lidt videre ind i hans digte, men det gør vi med nogle andre end jeg tror. Jeg vil godt bede om de siddende, fordi jeg vil vende tilbage til lidt senere. Fordi som nævnt, så slog jeg af Hassans digtsamling i 2013 alle rekorder. Noget, der måske løftede hele digtegenren. En gang var de gennem væk i et hjørne, men nu er det faktisk det allerførste, man møder, når man træder ind her i Arnold Busk i København. Digtene og bestsellerlisterne taler også deres eget tydelige sprog. I 2012 var der 0 digtsamlinger. Så kom ham her. Yahya Hassan bragede igennem og blev Danmarks bedst sælgende digter nogensinde med en enkelt digtsamling. Og måske var det det, der fik danskernes øjne op for lyrikken igen. I hvert fald er der for første gang i mange år foreløbig hele 6 digtsamlinger på top 50. Og nu kan jeg sige god aften og velkommen til dig, Anne-Marie Maj, forfatter og professor i litteratur ved Syddansk Universitet. Du er med på en Skype fra Fyn. Og også god aften og velkommen til dig, Molly Balsby, digter, og du gik på forfatterskolen i 2011-13. Jeg ved, at du her i går har genlæst begge hans digtsamlinger, nu her i anledning af hans død. Hvad sker der, når man træder ind i hans univers? Jamen, først og fremmest er det jo ekstremt sorgfuldt at læse dem nu. Det er jo pludselig en tragedie, man sidder og læser, hvilket det jo ikke var de første gang, jeg læste bøgerne. Samtidig kører der også en masse tanker igennem, pludselig når man læser dem igen, og tænker, kunne vi i Danmark gøre mere for udsatte børn og unge? Jeg kan prøve at læse de første 2 linjer af det første digt, der hedder Barndom. 5 børn på række og en far med en kølle. Flere græderi og en pøl af pis. Altså, så er man ligesom i gang, ikke? Mm. Jo, præcis. Og det var netop, altså, begge bøger er jo værker, der beskæftiger sig med en ekstremt hård opvækst. Ja. Og som gør det i et let forståeligt sprog. Og jeg synes virkelig, at formen og indholdet stemte enormt godt overens. Jeg har selv forestillet mig en bedre form end netop dækformen til de her erfaringer, som er så voldsomme, og som netop kommer så voldsomt frem i de her digte, som altså, arbejder med en helt ny stemme, og som virkelig, virkelig, virkelig er voldsomme. Jeg vil godt have spørge dig, Anne-Marie Maj. Du har jo set unge digtere komme og gå. Hvor god var Yahya Hassan? For mig at se, var Yahya Hassan det største talent, vi har set endnu i det 21. århundrede. Han fremstår allerede nu som en moderne klassiker, altså en stærk stemme. 2 bøger blev det desværre ikke mere, jo, altså, men jeg er sikker på, at vores børnebørn også kommer til at læse Yahya Hassans 2 digtsamlinger. Og hvorfor var han så god? Han var vred. Han talte med store bogstaver. Og han ville ikke fortolkes hverken af journalister eller politikere. Han havde sin egen fortolkning og sin egen sandhed, og den kunne han udtrykke i sin digtning. Han opdagede, at han havde en digterisk stemme, der bar igennem. Og det mærker man jo så tydeligt i bøgerne, at det gør sig hele tiden gældende. Man er med, man er inde i den her stemmes verden. Og når man så sidder med din profession som professor i litteratur og kigger på hans tekster, hvad er det så, man oplever, at han kunne?
Altså, for det første så lægger jeg mærke til, at han er jo rigtig god til at rime og til at bruge rytmen. Altså, han kan have sådan nogle formuleringer som at danse ballet med min ballast, ikke? Altså, hvor det her lette med at danse ballet, og så tænker man på hele den der tunge arv, han kommer med. Men, og det han jo så gør i dækningen, det er at få de ting til at støde sammen, så det gnistrer, og man tænker, hov, hvad sker der her? Eller når han, han skriver om, jeg er en omvandrende skydeskive, der skyder igen. Altså, så har man jo meget, meget stærkt billede. Han kan det med billedet, han kan det med rimene og rytmen, og altså få os til at spære øjnene op med de store bogstaver, han bruger, og lytte til det, der bliver sagt. Og ja, han fik jo altså rigtig mange læsere, også folk, der aldrig havde læst digte, de blev fanget ind af Yahya Hassans verden. Er du slet ikke et sekund i tvivl om, at også om 25 og 30 år, så vil vi snakke om Yahya Hassan og læse hans digte? Altså, det er jo svært at spå selvfølgelig altid om fremtiden, men når jeg ser på den styrke, poetiske styrke, der er i hendes univers, så er jeg sikker på, at der vil være læsere i generationer frem, der vil blive ved med at vende tilbage til det her og sige, det her, det var noget vigtigt, der skete. Det var to bøger, der var virkelig betydelige. Anne-Marie Maj, tak fordi du var med her til aften fra Fyn. Og tilbage til dig, Molly Valsby. Det her, altså den generation, som du jo også på sin vis tilhører, ligesom Hassan. Altså, nogen taler om, at han er sin generations svar på 80'ernes Michael Strunge. Hvad siger du til, hvad synes du om den sammenligning? Jeg tror hellere, jeg vil kalde ham sin tids Yahya Hassan. Ja. Jeg tror, jeg har det svært, når vi sammenligner kunst med kunst. Men selvfølgelig, man kan da godt pege på nogle stilistiske ting. Man kan også godt pege på biografien igen, at deres liv endte alt for tidligt. Men jeg synes, vi skal kigge på teksterne. Og hvis vi endelig skal sammenligne en digter som Yahya Hassan med nogen, så vil jeg da pege på f.eks. Vita Andersen og Tryghedsnarkomaner. Det første halvdel af bogen arbejder nærmest med en knækproseform, og hun arbejdede jo også med en barndom i Tryghedsnarkomaner. Der var hendes debut, der også solgt 90.000 eksemplarer. Du gik på forfatterskolen fra 11 til 13, og Hassan kom lidt senere. Han har jo åbnet en dør ind til en verden, som mange af os overhovedet ikke kendte. Det der med, at han var så meget anderledes end... Ja, han var vel også meget anderledes end mange af jer, der gik på forfatterskolen. Helt klart. Ja. Og det er helt sikkert, at forfatterskolen var i hvert fald dengang, jeg gik der, primært befolket af en hvid, veluddannet middelklasse, og lige pludselig kom der en ung dreng og sparkede døren ind. Og det er da altså fantastisk, og det håber jeg, at det også har kunne åbne ideen om digte og litteratur for andre. Jeg kan huske, den tidligere rektor på forfatterskolen kaldte også Jaja-effekten, at lige pludselig var der flere, der søgte adgang til forfatterskolen og blev interesseret i at skrive digte. Du skal tak, fordi du kom. Se. To digtsamlinger blev det til fra Yahya Hassan. Senest fra efteråret 2019, og her er det billeder og digtoplæsning fra bogmessen i Bella Center i København. Undskyld, du står lidt i vejen, men ellers er alt ok. Hvem som dog bare kunne drage krig på en vild hest og nedkæmpe et helt regiment, kun for at blive stukket i ryggen af en feltpræst. Alle stikker sig på korset. Selv Jesus stak sig på det. Så slår smut mod atmosfæren. Titanic var proppet med flygtningen. Aristokraternes børn flød ovenpå, men formuerne svandt ind. De vakreste enker fik plads i redningsbådene. Værdipapirer og matrikelkort stak ud af kavalergangene. Stolte fregatter lå sidelæns på bølgerne. Giv mig en gyldegrav i Danmark, hvis det er her, jeg hører hjemme. Ja, nu tilbage til jer to, Krasnik og Pasternak. Skal vi snakke lidt om også den nedtur, som der kommer, og nogle af de her skyggesider. Altså det, vi ser her fra efteråret 2019 med nummer to. Altså på det tidspunkt var han jo på psykiatrisk afdeling. Han var en syg mand. Det var dig, der udgav det her stiksamling. Skulle man have ventet? Nej, det synes jeg ikke, man skulle. Og det synes jeg egentlig ikke, fordi det er grunden til, at den kom på den lidt hovedguls måde, den kom på, var jo fordi, at Yahya Hassan er blevet defineret hele sit liv. Da alle har en mening om Yahya Hassan, lige siden han var en lille dreng, skulle han være på den måde, eller han skulle være på den måde, eller han skulle være på den måde, eller han blev defineret som indvandrer, eller kriminel, eller psykiatrisk patient, osv. Og det, som var vigtigt for Yahya, det var jo, at
Han kunne nok ikke få det sidste ord, men så kunne han da få det første, så man kunne læse hans bog, og så kunne man se, at man synes den var god. Det var det, han havde at sige om det. Martin Krasnik, samtidig med udgivelsen her i efteråret, da bragte du et længere interview med ham i Weekendavisen, som var lavet via telefon, sådan over nogle relativt korte samtaler af gangen, hvor han var indlagt på psykiatrisk afdeling. Jeg kunne forestille mig, hvis man var overlæge i psykiatri, og havde jeg Hassan som patient, ville man måske ikke synes, at sådan et interview til Weekendavisen og en udgivelse af en digtsamling var sådan det bedste at gøre. Måske. Var det noget, du tænkte over? Jamen, det vil måske vil man ja, ikke måske, synes. Måske vil man ikke. Det vil jeg simpelthen ikke gøre mig klog på. Som Simon siger, så var digtene det vigtigste for ham, ja. Og det var det også, før han begyndte at skrive. Litteraturen, poesien var det vigtigste for ham overhovedet, for han var helt ung. Så det betød alt for ham at få de digte ud. Og det ville han gerne tale om den ene gang, og så gjorde han selvfølgelig det. Men han var jo omgivet af voksne mennesker, som også skulle vi have passet lidt bedre på ham. Jamen, jeg vil sige, at der er virkelig mange, der har forsøgt at passe på ham. Ja. Og det har ikke været nemt, og det har det jo ikke af den grund, at han var sin egen. Han var altså måske det mest selvstændige, autonome menneske, jeg nogensinde har mødt. Han stod med et ben i to forskellige verdener, og han kunne ikke holde nogen af dem ud. Han kunne ikke holde ud, hvis der kom nogen fra de to verdener og omklamrede ham. Men han sagde det altid. Han sagde altid, at han ikke ønskede at blive defineret af nogen andre end af ham selv og hans digt. Og det er jo sådan nu det, der står tilbage, og det er det, vi må læse, og det er det budskab, han har til os. Altså, hvad vi andre mener om ham, som Simon sagde. Altså, fuck det. Altså, det kommer man jo ikke særlig langt med. Hvordan har du det, Simon Pestner? Jamen, jeg tror, alle, der ligesom har været i kontakt med ham, altså, vi føler, tror jeg, jeg var også bare snakke for mig selv, ikke? Både sorg og selvfølgelig også et ansvar. Altså, man ville jo gerne have gjort mere, og så videre, men som jo også Martin siger, altså, han ville også selv, og jeg synes egentlig, det der med at forudsige, hvad der var sket, og det var jo også bare en naturlig konsekvens af den måde, han levede på. Jeg synes, det er en lidt ærgerlig måde at definere det på, fordi han er jo dømt ude så mange gange, men hele hans værk og hans måde at arbejde på, er jo modsat af alt det, som folk kunne forudsige. Men man kan faktisk sige, stadig to bøger, der er så gode. Men jeg vil også sige, jeg kan godt se de her dage, der er masser af mennesker, der siger rundt omkring, at det, der blev ikke passet ordentligt på ham, og man gjorde et barn for træde og alt muligt. Det er jo klart, at han blev jo, som vi lige hørte, gennembanket af sin far jo, ikke? Så selvfølgelig blev han gjort for træde, men det der med at sige, at det var ligesom systemets skyld, at han ikke, at han er død faktisk, som jeg jo nærmest hører rundt omkring nu. Det er jo også en slags offergørelse og en umyndiggørelse, fordi han gjorde det jo selv. Men succesen og berømmelsen var vel med til at føre mod undergangen på en eller anden måde, var den ikke det? Jeg synes, de der krystalkugler og læsestjernerne og vide, hvordan det er, enten ud fra en eller anden psykologisk eller en sociologisk eller bare en astrologisk model, jeg tror ikke på det. Det der er jo eksempler på ekstrem frihed og stor litteratur. Og jeg håber lidt nu, altså Tove Ditlevsen sagde engang, at Danmark ærer ikke sine digtere, og det kan hun have ret i, men altså jeg synes, det ville være fint, hvis vi kunne prøve denne her gang. Nu har vi i hvert fald de her to digtsamlinger og mennesker med. I skal have tak, fordi I kom. Tak. Se, weekenden er ved at slutte, og det er vi også. I morgen er det mandag, og det fejrer vi på Deadline ved at lade Sten Nørskov styre løgerne. Samtidig sted. Ha' det godt til. Dolly Parton. Thank you.
Mm-hmm.